Hej og velkommen til den her vlog. I dag vil jeg gerne snakke om ting, som handler om kanalen. Jeg skal blandt andet snakke om kanalupdates, ting vi overvejer at lave, og ting vi skal lave, og ting vi stopper med at lave. Fordi det er sgu tid nu. Der har sgu været en aktivitet lang tid. Nu er jeg kraftigt til at fortælle, hvad fanden der foregår her på vores kanal. Jeg gør det selv på grund af, at jeg simpelthen ikke have det inde i mig mere nu, hvor det bare ud alt det, der sker. Selvom noget af det cirka måske godt skulle nok passe sammen med Anton og Joachim, men fuck det nu siger det bare. Vi overvejer at stoppe med at lave comedy-videoer, og ja, jeg ved godt, det er det, der kendetegner os mest. Det er ligesom hele kanalen bygget på, men det overvejer vi at stoppe med, fordi vi har mistet interessen for det, det er ikke sjovt mere. Jo, selvfølgelig er det sjovt at lave video, men vi kan ikke rigtig få tingene til at hænge sammen. Der er mange ting, vi skal ordne, og mange ting, vi skal, og nu er vi også kommer vi i klasse, så mange flere lektier og ting, og vi skal også have noget fritid, hvor vi også går til fodbold, dans, eller hvad fanden skal nu. Det kan vi lige meget. Men der var vi jo holde en pause med. Vi skal lige passe på, at jeg ikke siger stopper, fordi det er egentlig ikke det, der er meningen. Meningen er bare, at vi overvejer at holde en pause. Pausen, den ved jeg ikke, hvor lang tid kommer til at vare. Måske en måned, måske mere, jeg ved ikke. Men vi skal i hvert fald lave Fugledrengene 2, det vil jeg i hvert fald gerne. Fordi den er rigtig mange, der har spurgt efter på min skole og på Antons skole og sådan noget. Der er mange, der har spurgt efter, så det gør vi bare roligt. Den skal nok komme en dag, det ved ikke helt hvornår, men det bliver nok i oktober-september måske. Men ja. Så ja, vi vil også gerne lige snakke om lidt om vlogs og andre ting. Vi begyndte at lave rigtig mange vlogs, som jeg kan se på kanalen. Min gode ven Anton, filmmakker, har lavet rigtig mange vlogs, og det synes jeg egentlig bare er fedt, fordi jeg også godt kunne tænke mig at lave vlogs. Da jeg var mindre, eller 10-9 år gammel, kunne godt tænke mig at være ligesom, jeg ved ikke, Stupid Overgårds, der er en cool bakke, alle de der. Jeg kunne godt tænke mig også at lave vlogs og sådan noget, men jeg ville hellere lave film og sådan noget. Men nu kunne jeg godt lige prøve at lave en vlog. Det er faktisk min første vlog, sådan rigtig lægger ud, så måske min fejl, jeg er ikke så trænet i det. Men jeg tror, det går lidt. Men ja, så vi nok kan se på kanalen, så er der ikke så meget aktivitet. Og det er da simpelthen fordi, ja, vi kommer på en klasse, vi har mange andre ting, vi skulle se til og sådan noget. Men min gode film, ja, hvorfor siger jeg det? Anton holder liv i kanalen, og det synes jeg bare er fedt. Fordi han er rigtig meget vlogger om at sige, jeg har ikke så meget at sige, altså jeg har ikke rigtig noget, jeg vil gerne ud med, udover det her selvfølgelig. Så det laver en vlog om. Den her video er ikke slut nu, men I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I synes om det her vlogning noget. Og hvad I synes om det hele. Om I savner vores kommende videoer, eller ja, det må I skulle se om. Men endelig skriv nogle ting, vi kan lave. Endelig skriv. Men det skal jo ikke være for meget vlogging og channel, fordi det hedder Green Night Movies, så, men det kan man jo ikke godt sige. Ja, okay, men ja. Men bare skriv nogle ting, som I kunne lave måske. Ja, så vil jeg også lige snakke om lidt filmplaner for året her. Sommer, der er sommer til næste sommer, hvad vi skal nå. Vi skal nå at lave en masse store film, som vores kanal bliver nok mest baseret på store ting, store film. Planer som Ilddåb, som nok kommer først ud til næste sommer, en gang i juli, tror jeg. Regner med. Vi skal også holde en casting og sådan noget. Eller casting, vi skal finde nogle rigtige skuespillere, fordi vi gider ikke rigtig være os, fordi det overgår vi ikke rigtigt. Så instruktørerne skal vi finde nogle skuespillere, men det kommer nok en video måske. Og så vi at lave en Last of Us film, måske. Ja, I kender måske spillet Last of Us. Det er i hvert fald et ret fedt spil, så det år vi måske lave. Og så over vi også lave en Watch Dogs film. Det er noget, vi lige har snakket om faktisk her for en uge siden, så det er overhovedet ikke sikkert endnu, men det er jo i hvert fald en fed idé, synes jeg. Det var vi også lidt lave, og så snakker vi om, der var noget mere. Nu er jo SeaWorld, som der nok kommer en forpremiere til episode her start, som vi har lavet for langt for et stykke tid siden, som egentlig bare kunne komme på. Det var egentlig meget cool. Så det snakker vi i hvert fald om, og ja, det skulle meget fedt. Undskyld, jeg skulle bare lige tænke over noget. Jeg skulle glemme noget derhjemme, det havde jeg ikke alligevel. Ja, hvad er det mere at sige? Den her vlog, det er lidt akavet, det her gå rundt her. Jeg snakker til kameraet, der kommer andre mennesker, men det må det bare finde sig af. Jeg ved ikke, om I ser det, men jeg er på Bornholm lige nu. Har lækkert, har smukt. Jeg er jo halv Bornholmer. Min mor er fra Bornholm, så jeg kommer meget her på øen som barn også. Jeg føler lidt, at jeg er vokset op på øen, selvom jeg overhovedet ikke er det. Eller sådan her hedder det. Selvom jeg overhovedet ikke er det, men jeg føler sgu lidt, at jeg har
været mange gange, så man godt kan sige, at jeg er Bornholmer. Eller det er jeg ikke, men I forstår, hvad jeg mener. Så jeg kommer meget her på øen, der kommer her 6 gange om året eller sådan noget, så det synes jeg, det er sgu okay. Ja. Men en anden ting, for en tid siden, der skete det med Fejlers Production, vores kanal, at den rundede 15.000 visninger af. Og det synes vi skulle meget fedt, så det vil jeg gerne sige tak for. Ellers her på Green Eye Movies også tak for de 30 subscribers indtil videre. Jeg ved godt, det er ikke særlig meget, men vi laver heller ikke sådan noget populært noget. Vi laver film, og det kan man heller ikke få super mange subscribers for. Jeg kender selvfølgelig, og visninger, jeg kender selvfølgelig nogen, som har fået ret mange films. Så det går også meget godt med dem, men de skulle måtte stoppe. De tror jeg stoppede faktisk. Jeg ved ikke helt, hvad det var. Men jeg vil endelig gerne blive med at subscribe, og tak til alle jer fighters seere. Så det kan godt være, at nogen af jer måske også er Green Eye seere. Men tak til jer i hvert fald. Jeg vil gerne give et shout-out til en god ven, Mikkel Hæk, som vi er meget glade for her på kanalen. Vi ved godt, at vi har lavet det til ham før, men ikke sådan rigtigt. Så vi gerne linke hans kanal nede i beskrivelsen. Gå ind og tjek den ud. Det er ret fedt, at han har fået OK mange subscribers, end han havde, før vi ligesom begyndte at reklamere for ham. Vi ved godt, det lyder som om, at det kun os, der gjorde det, der ikke. Jeg siger bare, at der er sket noget, siden vi begyndte at sige, at han er fed og sådan noget. Så gå ind og tjek hans ud. Hans videoer, de er sgu ret fede. Jeg forstår ikke, hvorfor han har så lidt subscribers. Han har selvfølgelig nogen, men han kunne godt have fået flere. Så det synes jeg er meget fedt. Vi har også hjulpet ham lidt med hans film. Han laver en film, der hedder Legemorderen, tror jeg, hvor vi har kigget noget manus igennem og snakket lidt om, givet noget, skrevet en kommentar til den. Ja, men jeg ved sgu ikke helt, der er så meget andet. Altså, husk at skrive ned i kommentaren, hvad I synes om de videoer, vi laver, om vi skal lave noget andet. Vi skal lave flere comedy-videoer, flere vlogs og sådan noget. Men fordi min gode film Mark Anthony igen, han er begyndt at lave ret mange vlogs. Han er blandt andet lige den der Ben Affleck som Batman. Jeg synes bare, en okay vlog. Jeg er ikke så frisk, jeg er ikke så vild med idéerne, men det går sgu nok. Han er også okay. Men gerne sige tusind tak, fordi I så med. Det betyder meget for mig og Anthony og Joachim, at vi stadig har nogle subscribers og seere her på kanalen, der ikke alle sammen er droppet ud. Men vi skal nok holde liv kanalen, så der kommer nok videoer ret tit. Ej, okay, det ved jeg ikke, men vi skal i hvert fald nok lave videoer. Det skal, vi stopper i hvert fald ikke, det skal I lige huske. Vi stopper i hvert fald ikke med at lave videoer. Så husk at rate, comment og subscribe. Hey. Okay, hvad mærkeligt.